Og nu vi lugter! Whoop, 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 whoop. Nej, det gør du, det gør du, det gør du, det gør du. Aqua Island Hooping Hopping. Er du klar til rødbyd for os? Det her det er nok første og sidste gang, jeg kommer til at lægge nummer 1. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, du vinder den her. Jeg tror også, jeg vinder. Jeg fik i hvert fald boost. Det gør jeg også. Hvad kan man... Nej, ej, jeg er en idiot. Jeg kom til at aktivere min hjul. Eller deaktivere. Men man kører sygt langsomt, synes jeg, hele tiden. Det er fordi, vi er vant til... Og du var lige ved at tro, at vi skulle deaktivere vores hjul, gjorde du? Nej, jeg fik den aktiveret. Jo, men jeg troede, at jeg skulle deaktivere før. What? Hvorfor er det, du så hurtig? Hvad? Helt seriøst, Kåber, du bliver nødt til at sige, hvad det er, du gør. Jeg står op i sædet. Ja, det gør jeg også. Jamen, så gør jeg ikke så meget. Trykker du kryds? Nej. Du gør noget, som jeg ikke gør. Jeg trykker på speederen. Jeg holder den helt i bund. Jeg tror ikke, vi har samme speeder. Holder du kryds inden, måske? Nej, jeg holder ikke nogen krydser inden, mand. Hvad er det, du ikke forstår, Knæk? Forstår dig så? Wow, jeg skulle... Åh! Oh, det er godt! Jeg ved, hvordan man får boost nu på den her. Man skal bare lade bilen være i vandet. Så kører man hurtigere. Okay. For den der virker åbenbart ikke. Hvad for en? Det virker ikke, den der, Koba. Hvad er det, du snakker om? Båden virker ikke lige så godt. Båden virker ikke i vandet. Det gør den da. Nej, jeg er lort til det her bådræs. Du er lort til det hele? Ja. Hvor er du foran? Nej, jeg er sgu da ikke foran. Er du så bare exceptionelt langt bagefter, eller hvad? Ja, jeg fatter ikke, hvordan du kan ryge så hurtigt. Jeg kom til at køre galt. Ja, Koba, men det er jo lige meget, når jeg kører med 2 km i timen. Hvordan kører du så hurtigt? Jeg trykker speederen i fucking bund, mand. Det gør jeg også! Det gør det jo tilsyneladende ikke. Kan man seriøst køre med bilen igennem det her vand? Wow. Det er da voldsomt langsomt, så det gider jeg ikke. Hov, jeg kom til at... Åh, godt. Det kan være, det virker. Det kan være, min virker omvendt. Du er i hvert fald fjollet, er du, ja, du er. Det er det helt sindssygt, det her. Jeg forstår ikke, hvordan det kan være så dårligt. Det er ikke mig! Jo, det er dig. Det skulle... Nej. Du kan ikke beskylde mig for, at du er dårlig i hvert fald. Jeg kører langsomt. Også når den er på land, så kører den også langsomt af helvede til. Så er det da bare dig, der er exceptionelt ringe. Jeg trykker speederen i bund. Ellers har vi ikke speederen på samme knap. Det kan også være. Det kan være, at jeg holder bremsen inden. Nej, fordi så vil du nok ikke rykke dig i første omgang. Wow, jeg fløj. Nu fik jeg 18 sekunder foran, og jeg aner ikke, hvad jeg gør anderledes end dig. Nej, præcis. Det er jo det der problemet. Nej, så problemet... Det ville jeg jo ikke være her i dag, kan man sige. Nej, så ville du være endnu længere bare ude. Nej, så ville jeg sgu da være, og så ville du se min... Det eneste, du ville se af mig, det var min bagdel. Nej, nu fordi selv når du kan finde ud af det, så kan du ikke finde ud af det. Hvad er det her for noget fis, altså? Jeg ved det ikke. Du skal ikke beskylde mig for at... Nu kører jeg hurtigt. Hvad er det for noget? Nej, nu er det langsom igen. Okay, jeg flunkede en lille smule op. Det er godt. Men jeg har brug for lidt mere end en lille smule, vil jeg sige. Ja, det var ikke mere end, at jeg højst mistede et sekund eller sådan noget. Jeg tror, du kommer til at gøre præcis det samme, så... Jeg tror, jeg er rimelig god. Jeg er sådan blevet okay til at lure, hvornår jeg skal skifte hjulene ud og ind. Jamen, det er også sådan... Det kan jeg godt finde. Det er du så nok ikke så god til. Jo, det er jeg god til. Der er jeg Nej. Nej, det er du. Nej, jeg tror ikke, jeg gjorde det, fordi jeg tror at, nemlig, at du prøvede at lure den et sted, hvor du troede, at man skulle, og så skulle man ikke alligevel. Er det rigtigt? Hvad? Er det rigtigt, hvad jeg siger? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Du sagde et eller andet med at lure. Du sagde, at du fuckede op et sted. Ja, men det var kun en brøkdel af et sekund. Ja, præcis, fordi du troede, at du skulle skifte, men du skulle ikke skifte alligevel, ikke? Jo. Ja, så skiftede jeg bare igen. Ja, præcis. Det gjorde jeg så ikke. Så god var jeg. Nå, så du skiftede ikke igen? Jeg kører langsomt. Hvorfor kører jeg så langsomt? God, hvad er det for noget? Du kan læne dig forover. Jeg læner mig frem! Jeg læner mig frem! Jeg er en lænestol! Hvad? Kan man egentlig ikke bare gøre det ved at trykke kryds? Gør hvad ved at trykke kryds? Læne sig frem? Nej. Hvad er det, jeg gør forkert? Det er hele tilsyneladende. Trækker du ikke længere og længere fra hele tiden? Prøv at trykke pil ned. Eller altså på... Så kan du se, hvor mange checkpoints... Jo, mand! Du er trukket længere fra nu. Jamen, jeg kører også fejlfrit, Jørn. Det er ikke noget med fejlfrit at gøre. Det er noget med at gøre, at jeg bare kører lort. Så er det sgu nok også, fordi jeg kører fejlfrit, Jonathan. Nej, fordi at du er lort også. Jeg kender dit nederlag. Nej, jeg er ikke lort. Jeg er faktisk rimelig god til det her. Ja, men det har noget galt med min... Jeg glemte at aktivere min båd.
Ja. Så det der med, at jeg var god. Okay, nu er jeg langsom. Jeg siger bare nogle ting, for at du får det godt med dig selv. Jeg keder mig lidt herom. Du var også 28 sekunder efter. Er jeg kommet 4 mere efter, mand? Det ser sådan ud, gør det, ikke? Hvad? Det ser lidt sådan ud, gør det, ikke? Du ser ikke godt ud. Det var ikke det, jeg sagde, men det gør du heller ikke. Jeg er lækker. Du har et praktisk overskæg. Kvadratisk, praktisk, godt. Det er Ritas yndlingssport. Hvad du? Chokolade, vent hvad? Chokolade, vi spiser noget andet. K, hvad det er lort, det her. Du er bare dårlig. Ja, jeg er lort, og jeg indrømmer. Men det er jo sygt nok, at altså, der er jo et eller andet galt med min bil. Nej, der er ikke noget galt med dig. Du kan ikke finde ud af at køre. Jo, jeg kan. Du er 33 sekunder. Og jeg aner ikke, hvad det er, jeg gør forkert. Jeg har kørt fejlfrit. Det er fandme humus. Jeg har kørt fejlfrit. Og det har jeg. Jeg aner ikke, hvad der sker. Du aner ikke, hvad der sker. Hvad er det? Det var lidt det, du sagde. Det var præcis det, jeg sagde, Kuro. Hvad er det her for noget, seriøst? Hvad er det, Kuro? Hvad er det, du ikke forstår, knægt? Det er jo lort! Nej, det er et ræs! Men det er lort, det er lort på ræs. Nej, det er sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt at blive kaldt af mig. Det er jo ikke sjovt, når jeg for kan præcis det, du gør, og så bare er langsommere. Du gør jo nok ikke præcis det samme som mig. Du gør det sikkert stik mod sig. Du er godt klar, at man kører hurtigere, når man har hjulene ude på land, ikke? Og man kører hurtigere, når man ikke har hjulene ude i vand, ikke? Bare lige sådan, så du er med på, at der er forskel, og hvad forskellen er. Fordi nu er du altså 42 sekunder. Jeg fatter det. Men jeg fatter ikke en skid, mand. Nej, der er så meget, du ikke forstår. Jeg kom til at flunke op. Stærkt. Så henter jeg nok lige 2 sekunder, inden jeg tager 30. Nej, du er 45 sekunder efter. Hvad siger du? Du er 45 sekunder efter. Okay, cool. Læner du dig fremad, når du kører? Ja, jeg har hele tiden den der... Ja, det skal du ikke gøre. Hvorfor? Nej, det ved jeg ikke. Jeg gør det selv, så... Nu kører jeg sindssygt langsomt. Nu kører jeg langsomt, end jeg nogensinde har gjort. 49 er du efter. jeg ved godt, hvorfor jeg kørte langsomt der, fordi jeg ikke havde slået hjulene ud. Men det er for... Det løber sjovt, ikke? Eller jeg sejlede langsomt, fordi min hjul var slået ud. Men det er også den eneste gang, jeg har gjort det. Jeg ved ikke, min mand, han er bare dårlig. Okay, skal jeg vente på det? Nej, det gider jeg ikke. Nej, for jeg helvede, vil, mand. Jeg vil gerne spectate dig, ligesom få noget et godt grin. Jeg vil lige se, hvordan du kører langsomt, og hvordan du kører hurtigt og sådan noget. Er der ikke catch-up til, så du burde vel egentlig fange mig, og ikke omvendt? Det er det, jeg ikke forstår. Det mener jeg altså, der. Ja, men du kan bare ikke finde ud af, det ser det ud til. Prøv at kigge, hvad gør jeg anderledes end dig her? Prøv at kigge. Jeg kører med præcis samme hastighed som dig. Nej. Jo. Men du når ikke i mål. Var det ikke meget godt observeret af mig? Hvorfor har du slået hjulene fra? Fordi at du alligevel ikke sagde noget i mål. Jeg sgu da ikke. Ja, jamen, du er dårlig. Ja, jeg er lort. If gliding a high deck prototype muscle car over a mile of open country and onto a small platform isn't building up transferable skills, then what is? There is a reason San Andreas produced more drone pilots than any other state, and it's called investing in people. Labrys Arena 2000. Jeg ved ikke. Jeg skiftede parasol, skulle jeg til at sige. Jeg lugter ikke, men det gør Nufi. Velkommen til Ride Ruiner 2000 Target. Hvad? Skiftede du farve? Er det fordi, du tror, at farven simpelthen er fejlen? På min parachute, ja. Nå, på parachuten kan man det? Har du hele tiden kørt i hvid? Det har gjort i sådan 3 løb eller sådan. Nå. Se, hvordan kan du allerede trække fra mig? Det giver ikke mening. Hvad er det, du ikke forstår? Hvorfor trækker du fra mig? Jeg havde slipstream, og alligevel trækker du fra. Jeg ved det ikke, jeg kører bare. Nej, lad nu være, mand. Jeg kommer aldrig nogensinde til at hente din bums. Jeg flunkede dig lige så meget op som dig. Jeg tror faktisk, jeg flunkede mere op end dig. Nej, for jeg fik ikke checkpointet. Nej, det gjorde jeg heller ikke, Jonathan. Ja, men din bil kører alligevel også hurtigere. Nej, jeg er på den anden side af den her... Wee-hoo! Alligevel, så ligger jeg nummer 1. Ja, fordi jeg er på den anden side af... Wee-hoo!
Ja, Kuba, men hvorfor var det din bil trak frem, da jeg havde slipstream? Det giver ikke mening jo. Jeg havde også slipstream. Hvad? Jeg havde ikke slipstream. Jeg ved ikke, kør bare. Hacker. Åh, jeg glemte at hoppe. Eller var tæt på at glemme at hoppe. Hvorfor hoppede du der? Jeg hoppede ikke. Det er flyvende. Nå. Flunk. My God. Kan man Jonathan give aldrig op? Okay, det har jeg lige gjort. Hvad så? Altså, givet op eller hvad? Nej, kaldte dig flunk. Fuck, jeg har fucket op. Parachute! Nej, hvor er du dum, mand! Hvad er det? Hvad er det med dig? Hvorfor gør du sådan nogle dumme ting? Nej, men det var fordi, ved du hvad? Da jeg røg ud af den der tunnel, ikke? Der hoppede jeg samtidig. Idiot. Men vi har jo en parachute for en grund. Ja, men prøv at... Som om, at jeg troede, jeg fløj så langt. Du tosset er du, ja du er. Men når er det ikke? Jo, jeg nåede det. Snilt, ingen kvaler. Nufi, han betaler prisen for at være dårlig. Nå, men du brugte slet ikke parachute, gjorde det? Jo, jeg gjorde. Det gør jeg ikke nu. Så ved vi alle sammen, men så ser jeg ikke god væk igen i hvert fald. Nej, det gør du ikke. Ja. Det tror jeg ikke. Man behøver ikke engang parachute til langt størstedelen af de her lorte her. Nej, det var derfor, jeg tænkte bare, at jeg hopper bare. Så må det være fint. Du er dum, jo. Du er decideret torskram. Nej, jeg er ikke. Det er bare dig, der er kedelig. Jeg er god. Vend på mig. Vend på mig. Tro på mig. Jeg tror ikke på dig. Jeg tror ikke på, at du venter på mig. Når alting rumler i din mave. Er det? Fordi du har lyst til en kage. Jeg kom til at lave en forlænder. En baglænder, forlænder, hollænder, dollænder. Hvad er der med dig? Jeg ved det ikke. Jeg er ude at flyve. Ja. Du er helt ude at sejle også. Nej, jeg er ude at flyve. Ude at flyve? Jeg kan seriøst ikke finde at håndtere det her kamera. Jeg tror, jeg vil prøve noget. Fordi det her, det vil jo nok godt kunne hjælpe mig til at hente dig. Ja, for der er bare noget. Wow, jeg skal lige rette mig op. Wow. Okay, jeg flunker fuldstændig op. Jamen, jeg har jo en spas og langrøg. Du er faktisk lidt dum. Ja, det var rimelig dumt, det jeg gjorde. Men jeg synes ikke, det er retfærdigt at kalde dig selv for en spasser. Det kan godt være, du er det, men der er ikke noget, der retfærdigt gør det. Retfærdiggøre. Men nu, for jeg tror muligvis, jeg har vundet. Jeg er i hvert fald 30 sekunder foran. Ja, og du kommer til at være længere. Ja, jeg skal lige hen til checkpointet, så kommer der en ny melding. Og det der er sket, det er, at jeg prøvede at tage en smutvej, som ikke var en smutvej. Det er også bare dumt. Nej, Kuba, jeg prøver ting. Prøv at vente på mig. Det er kun fordi, du er desperat. Vent på mig, så vi kan få et ordentligt løb. Det her, det er ikke noget ratio. Det er jo bare dig, der har hacks. Jeg har ikke hacks, jeg er bare god. Nej, mand. Nej, det er faktisk ikke mig, der er god. Det er dig, der er exceptionelt ring. Ja, så vend på mig. Nej, jeg vil gerne vinde. Ja, du går for meget op i at vinde. Nej, jeg går ikke for meget op i at vinde. Nu, for hvis jeg gjorde det, så ville jeg slet ikke spille med dig. Så ville jeg spille helt alene. Jamen, det er næsten også det samme, er det ikke det? Jo, det er faktisk tæt på. Jeg fører med 35 sekunder, så det er ikke så slemt. Du har kun mistet 5 sekunder de sidste halve minut. Åh ja. Fedt nok. Det henter jeg da snilt. Med mine GTA-færdigheder. Jeg var god til GTA engang. Ja, engang. Det er et by i Rusland, ikke? Jo, men det er det. Jeg synes altså, jeg var okay. Vent, vi er snart ved samme platform. Eller har du landet på den store platform? Ja, den der vulkan er på. Ja, kald den hvad du vil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid kalder skydeskivekage. Det giver ikke nogen mening, Jonathan. Men by the way, giv aldrig op. Hold op. Vent, jeg har kørt den forkerte vej hele vejen. Nej. Jeg er 35 sekunder efter jo. Hvorfor? Jeg drøk ikke med dig. Nej, du er en gækdriver, mand. Nå, men jeg har lige været på kagen for anden gang. Det lød mærkeligt. Du er en kage. Men jeg er snart klaret første runde. Hvor mange checkpoints har du klaret? Det ved jeg ikke, Kåre. Det har jeg simpelthen ikke tid til. Tryk pil ned, så ser du alle de der... Det har jeg ikke tid til at kigge på, Kåre. Nej, det er klart. Du er 40 sekunder efter, du har ikke tid. Du skal hente mig i efterbåndehæbe, der så længere til. Fordi nu jeg kigger ned. Hvordan? Jeg har trykket ned nu. Den viser mig ikke noget. Den viser dig vel pilen? Nu gør den. Jeg er 40 sekunder efter. Jamen, så kan du se ud til højre. Så kan du se, hvor mange checkpoints du er klar. Nå. By the way, lige ved mål, når man klarer første lap, ikke? Lad være med at folde din parachute ud. Trust me, when I'm saying you this. Nej, fordi important. du vil helt sikkert bare gerne have et større forspring. Så gør det.
Jeg vil sige, det giver ikke nogen mening at bruge sin parachute, men jeg valgte at gøre det, fordi jeg var dum. Jeg var ung, dum og forelsket. I mig? Dog ikke. Nej. Beklager mig. Nej, du beklager. Det var lidt det, jeg sagde, jeg ikke. Men jeg kan godt lide, at du stadig har mistet 47 sekunder, til trods for, at du faktisk var foran mig. I lange tiger. Det var ikke lang tid, og nu flunker jeg igen. Nej, det er fordi, du flunker. Ja, mand, fordi jeg prøver ting. Nej, du prøvede, jo, du prøvede at hoppe ud af en tunnel, hvor det absolut ikke gav mening at hoppe ud af. Ja. Ja, det er det mest logiske i verden. Mit navn er Nufiboy, drengen i FHF. Nå. Vent på mig! Vent på mig! Nej, Kuba, ja. Nu mener jeg det. Jeg gider ikke at vente et minut. Det er da virkelig kedeligt at bare vente. Men så kør stille og roligt. Jeg skal nok hente dig så. Jamen, jeg kører stille og roligt, men der er sådan nogle skide boosters, der bare sender mig afsted med vulgardiner og rødkaniner. Så tag en chance. Jeg laver frontflip. Jeg laver frontflips. Og bum. Jeg tror faktisk ikke, jeg mister tid på at lave det her frontflip. Nej, men det gør man ikke. Åh, jeg fik lige 100 HP, RP, et eller andet. Jeg har hoppet igen der. Hvorfor hopper du? Ja, nu vil jeg prøve. Nu prøver jeg ting og sager. Åh, er du galt? Okay, så... Åh, det var godt. Jeg vandt tid på det der. Det hele... Okay, nu lavede jeg en frontflip. Det gør jeg ikke. Fordi, det er fordi, at jeg landede af lort. Ellers var jeg god. Okay, jeg er ude at flyve. Nej, sikkert nogle smukke bjerg. Nej, nu har jeg aldrig. Nej, jeg har heller aldrig. Ui, vi zigzagger gennem himlen. Tag min hånd og kom, kom, kom. Vi flyver med en LGBT parachute. Yeah, yeah. Ja, det var det. Okay, Luffy, du har vundet nu. Jeg tror også. Du er 1 minut og 9 sekunder efter. Men det er ret vildt, faktisk. Hvordan har du mistet 13 sekunder siden sidst, jeg kiggede? Det ved jeg ikke, fordi jeg prøver ting. Der er ikke engang gået 13 sekunder siden sidst, nærmest. Fordi jeg hele tiden hopper. Det er faktisk også exceptionelt dumt. Du er dum. Nej, men, og det er trods for, at jeg har parachutet hele vejen, ikke? Og sådan noget der. Så tror jeg faktisk, at jeg har vundet. Man kan ikke udfolde sin parachute, mens man flyver igennem eller kører på vej. Hvorfor kan man ikke det? Fordi du er en vejkøge. Næh, nu flyver jeg altså bare frontflip. Jeg tror muligvis, jeg flyver. My whole city doing frontflips. Jeg kom til at flyve nærmest skævt ud. Wow, hvorfor kan man ikke, når man flipper, så kan... Jo, du kan godt parachute, men du kan bare ikke, når du vender på hovedet. Så man skal time det helt præcis, det har jeg ikke gjort nemlig. Nej, altså du kan jeg godt fik 200 respect points, hvad vil du gøre med dem? Nå, står RP for respect points? Respect points, ja. Yeah. Okay, jeg kommer til at køre ud over kanten, jeg er død nu. Nice cool. Ja, jeg ved ikke hvordan jeg det lykkedes. Jeg kører på en bakke. Jeg vil faktisk godt lige sige, hvorfor det var, jeg kom til at køre ud, og jeg klødte mig på min kind. Jeg kørte på en bakketop, Cooper, jeg ved ikke, om du kører på en bakketop! Luffy, han går helt amok! Han er bare fantastisk god! Nu skulle man næsten tro, at han var klar til at give den gas. Men det er han ikke. Han er aldrig klar til at give den gas. Nej, nej, please. Vinder du? Please land. Ja tak, det var en sejr for mig, det der. At du tabte yderligere tid. Nej, lad nu være, Kåre. Nå, du er der! Nu vil jeg kan se dig! Jeg kan lige se dig, ja. Jeg flyver over dig. Tag min hånd og kom. Jeg hopper. Idiot. Nej, det, jeg tror faktisk, man kører hurtigere. Man kører ikke, når man hopper. Men øj, man er faktisk hurtigere, tror jeg. Men til gengæld er der så større fuck-up risiko. Og det skete der. Nuffy. Der er ikke nogen pæn måde at sige det her på, vel? Jeg er tabt. Ja, det tror jeg. Du er 1 minut og 28 efter. Ja, det er ikke så godt. Jeg kan godt se, at det ikke er helt optimalt. Jeg ved ikke, hvordan du er så god egentlig. Fortæl mig det lige. Jeg kan fortælle dig hemmeligt. Teach me! Nej, det har jeg ikke lyst til. Jeg lader være med at slå parachuten ud. Nu er det total experimentarials. Men okay, nu er jeg nødt til at spørge dig. Ja, hvad nu? Valgte du så at bruge parachuten der på det sidste stykke, som jeg sagde, du ikke skulle gøre? Nej. Der var jeg nemlig god nok. Hvorfor kan jeg ikke vende mig? Hold kæft, men der er nogen, der får lange løg af at se på det her. Det er jeg helt sikker på. Det er lidt sjovt, at du er så dårlig. Jamen, jeg ved ikke, hvad der er sket med mig. Der skete jeg var jo den gode af os to til GTA på et tidspunkt. Ja, yeah, men det er du i hvert fald ikke mere. Men det er også fordi, jeg spiller det jo et par timer om ugen, og det gør du ikke. Det er nok det. Flyv som fuglen har lært dig, dumme
skinke. Jeg tror altså ikke, fuglen har lært den at flyve. Jo. Hvordan giver det mening? At fuglen er en, fuglen er en teacher. En lærerinde. Nej, det er en mand. Nej, jeg er en idiot. Jeg prøvede at køre tilbage efter dig, men det lykkedes mig ikke at komme tilbage på platform. Oh well, jeg kører imod nu. Nej, lad være. Du er ikke særlig langt efter. Okay, du er 2 minutter og 7 sekunder efter. Men jeg har så også lige brugt et minut eller sådan noget på at hente dig efter børnehaven. Men lad være. Jeg bliver skudt ud af et kæmpe rør nu. Vent, eller lige om lidt. Jeg kan først komme ind i røret. Nå, okay, så når du det snilt uden problemer. Stop. Nej, jeg kører bare over nu. Nej, du er ikke langt efter, jo. Jeg når det jo ikke. Du ved jo godt, at jeg ikke når det. Nuffy, hvis du ikke når det, så bliver jeg nødt til at fortælle dig, at du er rigtig, rigtig, rigtig dårlig, og du fortjener ikke at klare den. Det gør jeg ikke, for jeg er langt efter. Men hvad laver du? Hvad mener du? Nå, jeg troede, du var et helt andet sted, sorry. Du er bare en nar. Det er lidt sjovt. Hvis jeg havde andre men det var her, jeg ville køre tilbage for at mødes dig, ikke? Møde dig. Men jeg fandt ud af, at det der rør, der skulle man være oppe i toppen, hvis man gerne ville klare det. Så jeg kom til at køre ud under platformen. Men jeg synes, du kæmpede bragt, også selvom du ikke var så god. Du skal bare vide, hvis jeg havde andre venner at spille guitar med, så havde jeg ikke spillet med dig. Det er sjovt, fordi det er sandt. Nu får jeg ikke andre venner.